Jeg vil gerne takke jer, mennesker. Tak, fordi I har lyttet til mine principper om folkeoplysning. Og tak, fordi I har været med til at udbrede den. Og fordi I har været med til at skabe gode grundvigianske skoler og højskoler, læst mine ord og sunget mine 1500 salmer. Ja, jeg forventer ikke, at I skal kunne dem alle sammen uden ad. I en af salmerne spørger jeg, er lyset for de lærte blot? Og svaret på dette spørgsmål, som ikke var så indlysende dengang jeg levede, svaret er, nej, oplysning er for alle og enhver.